Hvor ofte bliver der stillet spørgsmål til, hvem du er? Og krav til, hvordan du skal være. Hvad tror du på? Jeg tror på. Du skal tro på det her. Hvad vil du med dit liv? Jeg vil gerne have... Hvis du skal være normal, så skal du ville det her. Hvis du skal være som andre, så skal du opføre dig som dem. Ligne dem. Og vise, hvem du er. Men hvem er du? Jeg har aldrig følt mig så alene og forladt. Rendte rundt i det hylster, som min familie tildelte mig. Dette er ikke en kold krig, men en kronisk krig. Og forskellen på dreng og pige, den er tydelig. Jeg hader min dumme, grimme krop. Jeg kan ikke finde mig selv. Hvem skal? Vil du? 3, 2, 1.